Vil du gerne have algeplantet dit tag på miljørigtig vis? Det første vi gør, det er at tømme tagrenderne for skidt og snavs. Og herefter så lukker vi tagrenden for at være sikre på, at det produkt vi bruger ikke rører ud i afløbet. Når vi har gjort det, så sætter vi en opsamler på, som suger den væske, som kommer fra taget. Herefter bliver taget algebehandlet, og du vil så efter 2-9 måneder få et pænt tag. Vi håber selvfølgelig, at du vil vælge Nanostone, og vi håber meget på at høre fra dig. Så hvis du har lyst til at få algebehandlet dit tag, så ring allerede i dag på telefon 42 36 66 66.